Her er Jakob Lundby. Jakob Lundby er en ung mand på 25 år. Ligesom mange andre unge, så går Jakob Lundby og tænker rigtig meget over sin og sine medmenneskers fremtid. Hvordan kommer fremtiden i det hele taget til at se ud? Hvor skal han bo? Hvad skal han arbejde med? Og hvad gør vi lige med den her klimakrise, biodiversitetskrise, som man har hængende over sit hoved? Heldigvis er han ikke de første til at overveje de her tanker. Og mange andre før ham har fundet inspiration til at udforske spørgsmålet. Og nogle har endda også ageret på dem, og helt bevidst valgt en livsstil, forskellig fra de fleste andre danskere. Nogle af dem er de mennesker, der har bosat sig i en såkaldt øvelandsby. Så derfor har jeg, Kasper Mygind og Jakob Lundby taget bussen til en etableret økolandsby tæt på Viborg, nemlig Friland, cirka en time kørselsvæk. Landsbyen starter helt tilbage i 2002 og har nu 45 husstande, så det er nok historie griber fat i, men det er faktisk ikke lige Frilands historie, vi griber fat i i dag. Vi har allerede mødt Jens Peter på vores lille rejse. Han var helt med fra start. Sammen gik vi en rundtur i landsbyen og hørte om, hvorfor han boede der og lidt om historien. Det er du meget velkommen til at se eller gense på TV Midtjyllands Facebook og YouTube-kanal, men du behøver det ikke for at nyde dagens samtale. For i dag snakker vi nemlig med Allan om økolandsbyer. Han er nemlig formand for Landsforeningen for Økolandsbyer. Jeg lader jeres elskede og flotte vært Jakob Lundby tage over herfra. Jamen goddag og rigtig hjertelig velkommen til alle seere af TV Midtjylland. I dag er vi så heldige at have besøg af Allan. Vi befinder os på Allans matrikel. Hans hjem sidder i haven, faktisk. Og Allan bor på Friland, som er et økosamfund. Og det skal vi høre lidt mere om. Allan, vil du kort fortælle, hvem du er? Jamen, det vil jeg da gerne. Altså, jeg hedder Allan Bjerre, og jeg bor her på Friland. Og der har jeg boet i lidt over 3 år. Og så udover det, så er jeg så formand for Landsforeningen for Økosamfund. Og jeg har siddet i bestyrelsen i 2,5 år, været formand cirka 1,5 år. Og jeg vil egentlig godt fortælle lidt om, hvad Landsforeningen for Økosamfund er, fordi jeg er ikke sikker på, at vi er så kendt, som vi gerne vil være. Vi er en forening af 26 økosamfund, og 11 økosamfund på vej, og så et antal mindre altså små innovative virksomheder inden for bæredygtighed, og så nogle private støttemedlemmer. Og vi er et af de større økolandsbynetværk, nationale netværk, og vi er igen en del af en større organisation, som hedder Global Eco Village Network, det globale økolandsbynetværk, hvor vi er en del af Gen Europe, det europæiske økolandsbynetværk, hvor vi er et af de 15 nationale netværk. Og der er omkring 110 økosamfund i Europa, som er medlem af det netværk. Og Gen Europe er igen så en region i det globale økolandsbynetværk, hvor der er 5 regioner. Altså der er både Gen Europe, og så er der Gen Afrika, og så er der også et netværk i Sydamerika, Nordamerika, og så Asien, Oceanien. Og i alt er vi, siges det, omkring 10.000 økosamfund jorden over. Og vi har også vores egen uddannelsesorganisation, der hedder Gaia Education, hvor vi har en uddannelse, der hedder EDE, Eco Village Design Education, som er globalt harmoniseret, så man kan tage den over hele verden i junglen i Sydamerika, i Brasilien, i Thailand og forskellige steder i Europa. Jeg selv sad den i Italien. Så vi er på en måde
både lille og så samtidig meget stor. Hvad er et økosamfund egentlig? Ja, men et økosamfund kan være mange forskellige ting. Den tradition, som hele det her globale økolandsbynetværk er opstået omkring, det er noget, som vi kalder for bæredygtighedshjulet. Og det er egentlig noget, der er resultatet af nogle antropologiske undersøgelser, der er lavet tilbage i, så vidt jeg husker, 80'erne, hvor man har fundet ud af, at hvis et samfund skal kunne være bæredygtigt, altså kunne eksistere over tid, så skal man have arbejdet bevidst med fire dimensioner af bæredygtighed. Og når vi taler om bæredygtighed, så tænker vi jo meget på, ja, på det, som vi kalder for den økologiske dimension. Altså med at dyrke fødevarer på en økologisk bæredygtig måde og bygge bæredygtigt og så videre og minimere vores forbrug til for eksempel transport og fossil brændsel. Men i virkeligheden så er det ikke kun den dimension, vi arbejder med. Vi arbejder med tre dimensioner mere, fordi vi taler også om økonomisk bæredygtighed. Og vi taler også om social bæredygtighed og endelig bæredygtighed inden for verdenssyn, som man også kunne kalde for kultur. Og hvis man ser på den økonomiske bæredygtighed, så er Friland jo et godt eksempel, hvor I måske har hørt om, at vi har det princip med gældfrihed. Altså, vi skal selv eje vores jord, vores huse. Vi skal ikke være i gæld til andre. Vi skal være uafhængige og på den måde bæredygtige. Men så er der også den sociale bæredygtighed. Jamen, vi skal tage os af hinanden. Og så skal vi på en eller anden måde også have en kultur, altså der hænger sammen, i hvert fald så vi har sammenhængskraft nok til at kunne leve sammen på længere sigt. Så man kan ligesom sige, at det er bæredygtighed, at man kigger på det begreb bredere, end hvad man måske normalt vil gøre? Ja, vi har en holistisk tilgang til begrebet bæredygtighed, og det ser vi som helt essentielt. Det er selve fundamentet for vores bevægelse. Hvad tror du så, det betyder for det konkrete liv, der så leves, for eksempel her på Friland eller andre økosamfund? Jamen, det betyder jo, at det kan give en større grad af harmoni. Altså, hvis vi ser på en undersøgelse, der netop er blevet lavet med økosamfund, Kompasundersøgelsen, i samarbejde med Københavns Universitet, så viser den, at økosamfund har en 30-50% et 30-50% lavere CO2-aftryk end en standard familie i Danmark, og samtidig en større livstilfredshed. Så man kan sige, at der er den eller det giver mulighed for både større bæredygtighed klimamæssigt, men altså også en større tilfredshed. Så det er vores fundament. Og det er meget sjovt, fordi nu snakker vi om økosamfund, og hvis vi ser på det historisk, så vil jeg godt lige vise den her side her, fordi vi er i virkeligheden meget tæt på økosamfundens rødder her, fordi Landsforeningen for Økosamfund startede i 1993 op på noget, der hedder Mejlgård Slot, her på Norddjursland, som i øvrigt siden er brændt. Det var her, det hele startede, og det har jo så bredt sig verden over siden da. Altså,
det var lige præcis i Danmark, det startede. Nå. Løs var faktisk starten på hele den globale økolandsbybevægelse. Og det var Ross og Hildur Jackson fra Gaia Foundation, som startede det op. Og som faktisk har været vigtige bidragsydere til at holde hele bevægelsen i gang. Med Gaia Trust, Gaia Foundation. Og derfor er vi faktisk i udlandet er vi verdenskendt for økosamfund. Vi er meget mere kendt i udlandet, end vi er i Danmark. Fordi når man møder folk i udlandet, jamen så tror jeg, de tænker om danskere på samme måde, som vi tænker om schweizere. At hvis vi skal vide noget om hvordan man laver armbåndsure, og hvordan man laver Emmental ost, jamen så skal man tage til Schweiz, og der er mange, der kender historien i udlandet om, hvordan det hele startede i Danmark. For eksempel så blev jeg inviteret til Kina i 2018 og holdt foredrag på en stor byggeudstilling, fordi man simpelthen kender den historie. Og i Kina er man meget bevidst omkring bæredygtighed, også inden for byggeri. Og man vil gerne bygge 1000 økolandsbyer, så henvender man sig til Danmark, når man har den slags planer. Ja, det var alt, vi nåede for i dag. Jeg håber, du har lyst til at se mig næste gang, hvor vi dykker dybere ned i, hvordan livet ser ud i et økosamfund, og hvad historien er i Danmark. Tusind tak, fordi du så med for denne gang. Og på gensyn.